Hej alle sammen og velkommen til den her video. Mig og min lillebror har lavet vores helt egne ramper ud af pizzabakker og normal pap. Du kan godt lige filme under her. Så kan du se, det er en eller anden Se, altså vi har lige brugt dem her, det gør ikke noget vel. Men så har vi gjort det her. Og så der. Og hvis man kigger ind under her, så kan man se det er en naked bak, men det kan vi ikke se. Nej, det kan vi ikke. Og så har vi også gjort sådan her. Sådan at når man kører ved toppen, så er det sådan noget der. Det har vi lavet. Så har vi lavet sådan her. Og man kan også her. køre sådan her, og så hoppe ud over her. Og så har vi lavet den her pointe. Eller man kan også... Jeg har lavet det der heroppe, og min lillebror har lavet det der dernede. Og det sejeste, det synes jeg, det er den der kæmpe ting der. Og den der, den er meningen til, at man kan grind og køre. Og min lillebror, vi har lavet det meste. Vi har brugt tapen med, fordi min lillebror han har fået den her for cirka 5 kroner. Nej. Jo, det siger far. Nå, okay. Den har vi skåret tape med. Så vi har hængt tape fast der. Der. Og så er der bare en masse andre steder på det her sted. Men det er lige meget. Og her er min far, han står og strider tøj. Hej. Og jeg vil gerne vise jer, at jeg kører. Men jeg er bare ikke særlig god. Min lillebror, han er meget bedre end mig. Meget, tror jeg. Jeg kan stå sådan her. Og så bare videre. Det kan han. Det kan prøv lige virkelig. Nej, jeg filmede ikke ordentligt. Sådan. Du er tæt på. Okay, Prøv lige. Prøver du ikke mere? Men Okay. vi skal til at lave videre på den her, så man kan hoppe højere. Så man kan hoppe højere og så... Så er jeg til at lave så jeg lavet sådan nogle takker, vi kan hænge på. De er nogle gode nu. Hvor er kameraet? Der. Nå, den. Og nogle af de nemme står i vejen. Okay. Jeg er ikke særlig god til det, så hvis I synes, jeg er mega dårlig, så er det rigtigt. Skriv i kommentaren, hvis I synes, jeg er dårlig, fordi det er jo jeg er næsten lige begyndt. Nå, det. Lad mig prøve den her for jer. Den er mega svær. Helt vildt. Men jeg kan næsten. Den sidder fast. Ej, hvor er jeg dårlig. Jeg synes, det er mega godt designet. Prøv at se. Hvad synes du, der er bedst designet? Det bedste designet, det synes jeg, det er... Det kan jeg faktisk ikke helt svare på. Jeg synes, det er det her egentlig. Jeg synes, det er meget pænt. Så har jeg fået lavet de her takker. Far, må jeg gerne lige låne den her stol til noget? Den der. Ikke til tape. Nej, det er ikke til tape. Men hvad kan jeg bruge? Sådan her. Jeg tager en kryds, hvis du skal sætte nogle sorte streger til vores det. Okay. Prøv lige at kigge, hvordan det ser ud. Altså, man kan godt. Hvad sker der? Okay, så kan I se os. Vi skal lige lave det bedre. Vi skal lige gøre så, at vi hænger bedre fast. Jeg sætter kameraet derovre. Ikke lige tage de her to. Dem bruger jeg lige. Nu grund af, at jeg laver lige den her ting her. Kan I se mig? Ja. Den er lang nok. Nej. Okay, vi kan bare bruge til det her, hvis det ligger langt. Men jeg synes, det her det er lidt godt.
Hvis jeg kører omkring med mig. Ja. Hvorfor det behøver jeg slet ikke sige? Nej. Se nu, jeg laver sådan en lille billede fast. Godt. Shit. Hvad? Hvorfor siger du det? Fordi jeg kom til at... Vender ikke tilbage over. Er der ikke mere tape? Vi starter lige hurtigere. Sofia! Okay. Hvis vi bruger 2 mega lange. Og mega lange meter. Jeg kan Du skal ikke lægge det. Når du er færdig med at bruge det. Så. Jeg er utilfreds med noget af den der. Så har vi lavet det. Det var da lidt godt noget, tænkte jeg. Her har vi vores bane. Vi kan lige sætte noget musik ind foran. Sådan. Film. Springer. Og så 2 bolde der, og så. Jeg har et langt her. Okay. Ja. Hej alle sammen. Jeg håber I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så giv den lige et tommel op. Og så laver vi en tur. Så laver vi en tur. Jeg tror ikke, vi kan se. Vi ses. Man kan jo ikke se det.